Løjse Folkens er tilbage, og den her gang skal jeg nok lade være med at trykke F11. Det lover jeg. Det lover jeg. Helt ærligt, det mener jeg. Nå, jeg synes vi skal... Ja, jeg ved ikke om jeg har nok træ til... Vi skal lave en hel masse stairs. Eller trapper. Ja, men vi skal... Fordi vi skal have lavet... Vi skal have lavet vores tag. Og det er et lille køkken jo. Nå, lad os komme i gang. Nå. Og jeg ved ikke om I kan huske det, men jeg snakker om at jeg vil optage noget Modern Warfare efter den der episode. Men det har jeg ikke fået gjort, det skal jeg så nok gøre i dag. Det vil jeg også gerne i dag. Jeg vil gerne have gjort det her i dag. Fordi jeg har fucking lyst til at spille noget Modern Warfare lige nu. Har vi ingen jord på os? What? Hvordan skal jeg komme op? Nej, jeg skal til op her. Jeg skal til ud med det. Hvad fuck lavede jeg der nu? Fuck det. Ja. Ja, det er sådan, ja. Det... Nej, jeg havde glemt det der. Brug fandme pickaxe til det her. Så. Kom så. Yes, nej. Ved hvad, jeg gør det her off camera. Jeg kan ikke lide det. Jeg skal ned og hente den der tabte. Ved hvad, så vil jeg bare mine. Jeg gider ikke gøre det. Nå, så skal jeg have min pickaxe med. Endnu en pickaxe med. Og har svært at have mad. Ja, nej, jeg er lige inde og lave nogle fakler. Jeg har brug for fakler. Og så tager jeg ingen penge. Ja, jeg skal have penge med, ja. Jeg skal have pinde med. Det skal jeg altid lige have med, når jeg miner. Skal jeg sige det op? What the fuck skete der lige der? Jeg vil stadig høre jer spise, selvom jeg ikke spiste det. 20 stykker, det må være nok lige. Så når vi skal noget mine. Så skal jeg lave nogle trapper, når det er. Og så plejer sådan regel at være, jeg gør lige sådan 2 skridt ned i. Eller. Ja, jeg gør sådan her. Det er mit word. Jeg bestemmer. Ja. Yeah. Sådan er det bare. Og så. Og så skal vi selvfølgelig lys der. Ja. Se en ilen. Nå. Ja, det var det der med, ja. Min næse hedder ret højt. Sådan. Så miner vi miner. Jeg kan egentlig godt at vide, hvad lag kul det er. Det kunne egentlig være dejligt at vide. Og I skal selvfølgelig, uanset hvad, skal I kunne se noget. Jeg gider ikke have, I skal til at skrive ned i kommentarerne, jeg kan ikke se! Ja, det er godt. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan høre zombier. I like it. Skal vi fandme noget party? Jeg synes at zombierne, de lyder ret... Undskyld min stemme, fuck op igen.
De lyder så lidt mærkelige. Det er lidt retarderet. Man siger det der. Jeg ved fandme ikke, hvad de tænker på, når det er, de siger det der. Hej, jeg griber. Hej. Hej. Hej, jeg griber. Hvor fanden blev jeg griber? Jeg kan ikke lide den opførsel, lille ven. Nej, hold dig fra mig. Tak. Jeg tror, jeg står godt der. What? Han griber! Han griber! Fuck dig. Først skal du op. Fuck mig. Så vil jeg bare lige, jeg vil lige mine det her kul, så. Ja, jeg miner kul med en skål. Det gør jeg. Nå, skal vi videre. Nej, det var faktisk forkert. Nå, jeg gør lige sådan. Det er lag til. Sådan der. Det må være godt nok. Så er der så lige en fang der. Jeg skulle også. Nej, kul.